Alting må have tomrummet som sit fundament. Og således blev et spejl født ud af hendes øjnes hvilløse faren rundt. Denne morgen, som faktisk ikke var en morgen, men en sommerfugl, der spredte sine vinger bag spejlets kolde glas. Og det slog hende, som hun stod der nu ansigt til ansigt med sig selv, at også hun var en sommerfugl. Og denne hånd et træ. Og hun så nu, at mønstrene i barken svarede til linjerne på fladerne af hendes hånd. Og hun så nu bladene gro ud af fingerspidserne og ned af hendes arme. Og spejlet var nu kun en skygge, forvist til at rådne op i den kolde jord. Alt imens evighedens trapper kaldet tid langsomt brød sammen, fordi der nu ikke længere var noget rum imellem sandet og hendes tær, hvor tåneglenes blege yderkant skød ud mod havet, som bølgernes stumme skum skød ind mod hendes ankel, og fodsålen rynkede, trak sig sammen som vinden, som en harmonika rynkede og trak sig sammen også, og søgte ind mod hendes tånegl, som hun rørte med sin venstre pegefinger og lod den glide op ad de små fine hår på fladen af hendes fod. Og hvert oliventræ vil lægge sig ned, når tørken kommer strømmende fra hendes fingre. Men tørken kender ikke citronetræet i hans bryst. Hans bryst bader de passionsrøde saft. Hans bryst, hvorfra druerne udsprang, men igen skulle opløses i selv samme åndedrag, som det der engang gav liv til hendes læber. Men denne morgen, som faktisk ikke var en morgen, men en seng, hvorpå hans ben genoptræk hendes døn, så han, at bevægelsen var lige med mængden af energi i rummet, og at mængden af energi i rummet var lige med tiden imellem hans bryst og hendes skulder. Og da han vidste, at rummet var et blad, og tiden et vandløb, forstod han nu, at enhver bevægelse var muliggjort af hendes krop, og at hendes krop ligeledes var muliggjort af bevægelsen af et blad i et vandløb. Så han trak hende tættere ind mod sig, og hun lukkede øjnene for at huske mørket. Det mørke, han ville efterlade i hendes læber, når sengen under dem snart skulle forsvinde, og hun ville finde sig selv liggende nøgen og kalde gennem et vakuum, dannet af hendes angst for sommerfugle og morgenen og spejle. Og hun forstod, at alting må have tomrummet som sit fundament, og at miste tiden derfor er at erobre evigheden. Så hun valgte at bryde fri, selvom sommerfuglen havde ladet hende fortælle, at det ikke var muligt, og selvom bakken nu var hendes hænder, regnen hendes åndedræt, følte hun sig frygtelig alene, når hun tænkte på uret, der gemmer sig i dem alle, selvom de forekom hende at være frie. Hun brød fri,
noget må hun have manglet, som hun stod der, nu rodløs strandet i trafikken. Og måske derfor opsøgte hun mig. Og jeg fortalte hende mit navn, men hun lyttede ikke. Jeg fortalte hende om foråret, om solen, der oplyser børnenes kinder, om havet, om månen, der plukker sit lys fra solens citronlunde, om at jeg intet af alt det, der kunne give hende. Hun svarede, at hun ikke interesserede sig for formerne, kun idéerne. For formerne er ikke mere end den upræcise silhuet af drogetræet i hans bryst, som i sig selv blot er det tilfældige udfald af bevægelsen af et blad i et vandløb. Og derfor er naturen menneskets konstruktion, som hun altså valgte ikke at underkaste sig denne morgen, som faktisk var en morgen og intet mere. Et trivielt ord på 6 bogstaver, der går godt i flæng med andre bagateller som krop, tid og eftermiddagskaffe. Og jeg søgte hende traditionen tro legende med sommerfugle inde i spejlet, men fandt kun mig selv. Mig, som de så ofte refererer til som altings fundament.